Jeg hedder Liselotte, og jeg ejer Tandkunsten. Som ejer af Tandkunsten har jeg valgt, at vi skal være miljøcertificeret, og det er vi den første og eneste klinik, der er i Danmark. Vores miljøcertificering betyder, at vi har fået nogle miljøvenlige arbejdsgange på klinikken, og certificeringen har derudover også betydet, at medarbejderne tænker mere over de miljømæssige valg, de tager derhjemme. Det er Jette Ebbekær Thomsen fra GroConsult, der hjælper mig med at forankre den her proces hos personalet. I forbindelse med, at Tandkunsten er blevet miljøcertificeret, der hjælper jeg til at give inspiration og viden til personalet, og jeg bidrager til at lave den eksterne kommunikation omkring indsatsen. Det vil sige, når du er kunde i Tandkunsten, så vil du opleve tandpleje af højeste kvalitet, hygiejne på højeste niveau, og at vi har en tanke på vores fælles miljø.